Men værsgo. Vi vil gerne lige kort beskrive vores idékatalog eller baggrunden og arbejdet for det. Idékatalog, idéer til kommende projekter på SELF og SELF som samarbejdspartner i andre projekter med fokus på oplevelses- og økonomi. Da vi fik projektet her Annemette og jeg fik projektet i november var det, der gik vi i gang med at se på, hvad er der af andre projekter, for ikke at beskrive dem en gang til. Og så har vi kontaktet kollegaer på Dyr, Planter, Natur og Mad til Mennesker og hørt, hvad de havde af idéer. Vi har kontaktet forskellige aktører i kommunen og lokale virksomheder. De er meget velvillige alle sammen. De har ikke så mange konkrete idéer, men de vil meget gerne samarbejde med os. Og de havde så også andre kontakter, som vi så har kontaktet videre og fået idéer af. Vi har samlet op i det her idékatalog, og vi er nået frem til, at økologi er et punkt, som der er mange ting i. Blandt andet er der et projekt, hvor vi kan søge penge til omlægning til økologi i offentlige køkkener. Vi kan både på selv måske gøre det, men også være i forbindelse med nogle kurser i Lolland og Guldborgsund Kommune. Vi kunne lave noget samarbejde med Dyr, Planter, Natur, Mad og Mennesker om nogle økologiprojekter, og vi kunne også se nogle AMO-kurser med økologi. Vi vil gerne fremhæve, at vi kunne godt bruge en bus. Vi har brug for at få eleverne ud af huset, ud i nogle virksomheder, ud at se nogle ting, ud og kigge på det omgivende samfund i mange forskellige sammenhænge. Enten at vi havde en bus på SELF, eller at vi fik nogle gode tilbud af nogle lokale vognmænd hernede, hvor vi, hvis vi har noget volumen på og kan fylde busserne op. Man kunne jo godt samarbejde med Dyr, Planter, Natur, eller nogle murer, eller nogen, der skulle ud i samme retning af landet, og så sætte folk af, så vi kunne udnytte ressourcerne fornuftigt. Det vil også være med til at fastholde nogle elever, som kan blive trætte af at være inden for murene på SELF for længe ad gangen. I forhold til praktikpladser, som også vil være godt at få fastholde nogle elever, der vil vi gerne have noget øget samarbejde med for eksempel sociale virksomheder, Guldborgsund Zoo, og udvikle nogle undervisningstilbud til eleverne. Især dem med nogle særlige behov, og som er meget skoletrætte. De har brug for ikke at falde ud af systemet hele tiden og få en masse dårlige oplevelser. Det mener vi kunne gøre med de her projekter. Og selvfølgelig også et øget samarbejde med resten af kommunens virksomheder og andre private aktører. Det vi har oplevet er, at folk er meget velvillige over for os, men de har svært ved at finde os på SELF. De har svært ved at finde faglærere på SELF. De har svært ved at finde ud af, hvem skal vi kontakte, og hvem de drukner i store SELF. Så vi kunne godt tænke os, at det var nemmere at komme igennem på hjemmesiden, at der var bedre markedsføring, at vi havde nogle ansigter på, eller nogle bedre kontakter. Både med Dyr, Planter, Natur og Mad til Mennesker. Og også i forhold til AMO, at vi måske havde faglærerne med ind over at beskrive, så vi kunne sælge kurserne bedre og målrette dem bedre til dem, der skal på kurserne. Og endelig også i forhold til GVU, at faglærerne også var mere på for hovedforløbene. Den sidste ting, vi vil runde af med, det var madhuset, at vi blev ved med at bevare interessen for det projekt. For eksempel ved Local Cooking, at vi lige nævner, at det var et projekt, der kunne have været det regi, så vi hele tiden blev ved at vedligeholde interessen, og at selv gerne vil være med i det projekt også.